Setup rating. Jeg kan tage en setup runde. Seriøst, mand. Det var en måned siden, vi gjorde det. Og så har jeg bare kørt andet, og så blev der uploadet en video på gaming-kanalen i dag, og så snakker alle om det. Hvad fanden foregår der? Kan du ikke tjekke setups efter den her? Jesus. Rundt mit setup er altid ven. Skal vi tage noget setups, eller hvad? Hvor har vi noget henne i det rum? Jeg ved, vi har dem. Lad os tage dem over på den anden side, for jeg kan ikke have folk i sætter alt muligt. Hvis vi kunne være i et billede. Der er en her, der kan være i et billede. Fortnite Puckers! Okay, vanvittigt. Farvemæssigt, så synes jeg sgu, at det spiller meget max. Den her musemod der kunne godt være lidt større. Jackstall.dk. Mikrofonarmen sidder lidt spøjst, i og med, at hvis den sidder her, og din mikrofon er her, du, altså din skulder er jo nødt til at være bukket bagover, før du kan sidde og spille, for ellers så støder den vel imod, eller så har du godt nok din mikrofon i mærket sted. Så den skal i hvert fald være herover, fordi lige nu, så sidder den sgu da næsten i nakken på dig. Ja, yeah, skærm her. Det er lidt en thick skærm her, det her. Måske, altså få en større musemod i hvert fald. Så ved jeg ikke lige, hvorfor der skal være en lampe her, men man kan sagtens få noget plads her. Ellers så ser det fint ud. Stolen, den kunne godt også få en upgrade, tror jeg. Der er noget her. Yes. Sådan der. Okay. Det ser faktisk ret clean ud. Jeg har haft den der standard... Okay, seriøst. Den her skærm, den er ældre end mig. Men okay, skal vi se her. De her skærme her ser ud til at være ret identiske med hinanden. That's a nice touch. I like that. Musen der har jeg prøvet. Den er lidt bepikke. Der skal ikke være kablet mus. Det er lort. Trådløs mus. En større musemod. Nu ved jeg ikke lige, hvad der bliver spillet her. Jeg ved ikke, det bliver CS, fordi så det er jøl. En højere musemod i hvert fald. Længden er sådan set fint nok. Så tyder også nice nok. Men ja, ret clean. Der er en thick ass kabel hernede, så der er faktisk rimelig fucking fornuftig kabel management. Faktisk over det clean setup. Jeg vil bare købe en anden musemod, og så en ny mus. Måske også headset, det ved jeg ikke. Men ja, trådløs mus, det er vejen frem. Hvad er der her? Awesome setup. Okay, det der, det ser faktisk fucking pokke ud. Der er også med Archis headset og det hele. Er det ikke også det samme keyboard, jeg har? Jo. Logitech, er det ikke også en trådløs mus, det der? Eller er det en kabel? Få nu dit trådløs mus, guys. Og den er ikke premium herovre. Men det ser også ret clean ud. Det ser ud til at være sådan lidt en low budget 144Hz, men den er sgu også mere en fin til at game på. Fornuftig med en second monitor, det ser faktisk clean nok ud. Der er ikke så meget. Der er en, der har tænkt over det her, fordi der er ikke en skid bordplads her. Men alligevel har han formået at så få to skærme derpå, fordi han har hængt dem op. Pis genialt. Det er faktisk godt lavet det der. Det kan jeg godt lide. Sådan en her. Okay, der er smidt nogle højtalere ind. Er det farverne, der er så booked, eller er det... Eller hvad er det? Fordi jeg synes godt, det ser lidt sjovt ud, men den er helt orange og så helt blå. Og jeg ved ikke, om farverne de er booked. Men jeg ved ikke lige, hvor Blue Yeti den står sådan der. Det er også fint nok. Der skulle godt være lidt mere plads til musen. Xbox og sådan lidt af hvad. Det ser sgu egentlig også meget fint ud. Jeg vil nok købe nogle andre skærme. Er det sådan nogle HP-skærme, det der? Det er nok fint nok som second monitor, men jeg tror nok, jeg vil smide lidt flere penge efter det, i stedet for Razer-udstyr, fordi at Razer, det er overpriced. Yo, mandesetup. Så der er rigeligt med plads på skrivebordet her, så det er egentlig fint nok, at man har en desktop her. Er det ikke også cable management sleeve, det der? Det ser sådan ud. Nu er der også en stikdose hernede. Den kunne man faktisk godt lige tape over. Sådan lige dobbeltklip med tape og smide den under bordet her. I stedet for, at der skulle hænge sådan en kabel her. Nu ved jeg ikke, om det er, fordi der er flere kabel hernede, der ligger, eller hvad det er. Men ellers så køb sådan en cable sleeve, og så få smidt den her ind, og så få kabelbak her. Og så dobbeltklip til tape. Det var 100. Skærmholder, de ser faktisk også nice ud. Det er sådan, de er lidt for skudt i for... Nej, den er ikke engang på skærmholder. Det er kun, men faktisk nice nok. Måske placere den der lidt mere i midten, I don't know. Eller få to samme størrelse skærme. Jeg vil også sige, en ny stol også vil nok være en god idé. En ny stol. Men ellers ser det sgu meget clean ud. Så der er sådan noget her. Så har vi det her setup her. Der er rigeligt med monster og booster og alt muligt andet sjovt. Der er monster på okay og RGB'er helt lortet. Jeg kan ikke beslutte mig for, hvad det der er. Hvad er det, der står bagved? Så tænker jeg, der er julelært hjertet op. Altså, mikrofonen skal gerne komme ind foran ansigtet. Hvad er det der? Er det højtaler? Hvorfor har man højtaler på fucking bordet? Det skal ikke være fucking højtaler på bordet, mand. Så greasy cable management. Jeg ved godt, jeg har en grim farve på mit bord, men grønt. There's no way. Hvad skal der for folk, de har så rige setups, mand? Der er vi et setup. Der er clean nok med tastatur. Er musen sat til tastaturet? Trådløs. Get it. Men ja, det kan sgu også et eller andet. Altså, man kan sige, det måske er måske lidt dumt ud af den er sådan på skru, og de andre ikke er. Men det er jo så, fordi der mangler plads herovre, så det er faktisk genialt nok tænkt. Godt tænkt. Cable management. Fornuftig stol også. Godt kabinet. Ikke så meget der. Så det er faktisk ret clean ud, det der. Der er også heller ikke så forfærdeligt meget bordplads, så det er godt, at skærmene er blevet hængt op. Der er en, der har tænkt over det der. Det kan jeg godt lide. Det er fedt. Folk er fandme ikke dumme, mand. Altså, okay. Jamen, der er en, man ikke skal mobbe i Minecraft der. Det er 100, mand. Der er en masse kasser og så videre. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er så mange kasser. Men de kan godt blive smidt ud, tænker jeg. To Mongolers plastikfans ud med dem. Så også to telefoner til opladning. Er det altså, det er en eller anden, der sælger coke der. Det er 100. Man har en rifle, han har to telefoner. Der bliver solgt så mange stoffer, det er 100. Finder kabinet. Han spiller der uden musemod. Okay, 100 har man sælger coke. Manden, han har ikke engang kørt uden musemod. Der bliver solgt noget stof her, det er 100. Umuligt. Det er chancen i branchen, bror, mand. Her har vi noget clean noget.
skal man sidde sådan her og spille, eller hvad? Den her skærm der, den er jo mindre end mit forhud. Sidder man sådan her og spiller, eller hvad? Fuck, den skærm, den er teeny-weeny, mand. Det er sådan noget 21 tommer, det der. Så der er højtaler på bordet, og der er en der puttet skum over, for de vibrerer jo de højtaler. Så det er faktisk 200 IQ. Jeg ved ikke, om ham, han laver musik, eller hvad han gør. Men faktisk, det er meget clean setup der. Jeg vil nok smide den her skærm ud, og så købe en 21-9-skærm. Fordi at, hvis der ikke bliver smidt flere skærm herind, så sådan en rigtig bred ultra-wide monitor der, den vil altså holde 100. Enten den der helt store Samsung-en, som bare overdrevet, men ellers bare en 21-9. En 21-9-skærm, det der, det vil være fucking 100. Så, men det er fucking clean der, det kan jeg godt lide. Stort langt skrivebord, plads, der er zone og sådan noget. Der er en, der er styr på livet der, det er 100. Okay, bro. Ærligt, mand. Prøv lige, kan du ikke lige bruge lidt flere penge på en fucking stol, end på RGB, mand? Bro, du får rygproblemer, inden du fylder 12. Det mener jeg. Prøv lige køb dig en... Lad være med at bruge så mange penge på RGB. Hvad er det for kabinet, det der? Det ligner sådan et HP fra 2005. Jesus. Okay, det mener jeg, bro. Fuck RGB. Prøv lige at fikse din ryg igen. Det der, det holder seriøst ikke. Guys, I må gerne tænde lyset på jeres værelse, når I tager billeder. Der er ikke nogen grund til at sidde og tage sådan et in the dark foto. Fortnite, pokkers. Det er rigtig forstyrrende at kigge. Altså, bro, du ligner en, der lige har sat dit setup op hjemme med en kammerat til et LAN-party. Jeg håber ikke, det er noget permanent, fordi der er godt nok ikke styr på en skid her. Det er vel, der er ikke engang gjort noget ud af at gemme alle de kabler der. Og så står der en mikrofon sådan til venstre for der, hvor du snakker. Altså, mikrofonen, den er sådan ret directional. Altså, når du snakker, så sender du lydbølger ud. Det gør. Så hvis jeg står og snakker ind i væggen, så er det væggen, der absorberer mit lyd. Du skal sidde og spille sådan her. Sidde og spille sådan her, når du skal sidde og spille, for folk kan høre det ordentligt. Ellers får man den der lyd, som om der er en, der sidder på en webcam-mikrofon. Det er bare så godt. Det går ikke. Musemunden der, den er også omega lang. Ja, få dig et nyt bord. Det holder ikke, den her. Der er også en, der sender noget godt her. Der er fornuftigt nok her. Han har good omgang clothing. Gamerskrivebord, så man skriver gaming-rapporter. Mikrofon lidt på pikke, den vil jeg nok få på en stativ. De der højtalere, de står også lidt weird champ. Computeren kan lige så godt komme ned. Guys, lad være med at smide jeres computer op på bordet, medmindre det er hæve sinke. Jeg synes, det er ikke nogen point i, den står på bordet. Især hvis I har harddisk. Hvis I stadig bruger harddisk i jeres computer, så kommer der vibrationer i jo. Går I. Gaming monitor. Det er egentlig også fint og gaming setup, den der. Der er rigeligt plads til at sidde og spille på, så FPS-mæssigt, så er det sgu fint nok, den der. Det ligner lidt den skærm, jeg har også lige købt. Seriøst, folk bruger 1200 kroner på et keyboard, der mangler 40% af knapperne. Kan I ikke også lige bruge 20 kroner på et popfilter til deres mikrofon? Du har en rød mikrofonarm, der koster 600 kroner. Du har ikke engang råd til en fucking et popfilter til 10 kroner. Det er gokkesokken. Jamen altså. Du kan bare sidde i ørerne, når man snakker med ham. Det her, det er faktisk fucking clean. Der er lidt kabler her og der, men jeg ved, at det er fint nok. Trådløs mus også. Very nice. Trådløs headset også. Very nice. Bordskåner. Very nice. Hvidt bord. Very nice. Det er en lampe, det her, kan jeg se. Det er også cool nok. Det er faktisk meget sweet, det der. Det kan jeg godt lide. Clean. Der er også en, der har sat computeren væk fra bordet. Som det burde være. Clean setup. Very nice. Måske en større musemod. Jeg ved ikke, om det der det. Jo, er det en 40x45, der? Det ligner det. Men man må jo også på sit tastatur. Folk, der kan få noget at spille. Hvis jeg skal try et Warzone, så tager jeg lige keyboardet. Vender der sådan her. Og så skamer. Det er vejen frem. Jeg skal ikke sidde sådan her og sidde og spille computerspil. Det går ikke. Det ser ret klemt sammen ud, det der. Jeg skal nok, jeg vil sige, få en arm, der holder de der skærme der, for lige nu fylder de sådan lidt mere, end de burde. Så du har hvad? Du har lige, hvad der svarer til min pik imellem de tastatur og din skærm, før du klinger ind i en anden jo. Det holder jo ikke. Jeg skal mindst have det dobbelt af min pik, forstår jeg, mener. Så ja, der er sgu ikke nok plads. For den der op, altså bare for den der på en arm i det mindste. Jeg kan tage min musmod, den går helt herud til. Og jeg vil normalt have en fod her, men fordi jeg har hængt op i en skærmarm, så slår jeg ikke musen ind i noget som helst. Altså ret clean setup her. Jeg siger fucking få skaffet en trådløs mus, det der, det er jøl med kabler. Trådløs mus, guys. Get it. Trådløs computer, ak ja. Men der er ret god kabelmænd, smager det, jeg kan godt lide, det er clean. Noget LED-lys, skærmholder. Det er spidsen, det der. Der er i hvert fald blevet brugt nogle penge på noget skærm, det ser også ret clean ud, og der er mange kabler her, der bare ligger og flyder, men dem stemmer selvfølgelig ikke. Det er en åben vandflaske lige ved siden af sin computer. Guys, hvor på jeres bord er der bevægelse? Er der bevægelse derover? Er der bevægelse lige foran dig? Er der bevægelse herover? Du har en mus her, der skøjter rundt. Hvis den lige får en albu ind, fuf, så går der fandme vand ud over det hele, mand. Det holder altså ikke. Og så får noget drikker munder og sætter den. Og når du sidder helt derover, der rammer han fandme aldrig med at køre helt ud over horisonten.